sådan er det, når man har haft så meget succes med en sang, som vi har haft. Ikke? For os er det bare... for os er det bare vigtigt at pointere, at vi ikke bare er et Barbie-band. Ikke? Vores sidste single handler om legetøjsdukke, men vi er meget mere end det. 5 år senere. Jeg er en dåse. Slime. Ja, jeg er en dåse slime. Og du kan lege med mig, for jeg er en dåse slime. Slime. Ja, jeg er en dåse slime. Og du kan lege med mig, for jeg er en dåse slime. Men for os er det bare vigtigt at pointere, at vi er ikke bare et slimeband. Vi er meget mere end det. 5 år til senere. Stangtennis. Jeg er et stangtennis, stangtennis. Yeah, du ved, at hun er. Stangtennis. En sang, som vi har haft. Men for os er det bare vigtigt at pointere, at vi ikke bare er et stangtennisband.